Hvad så YouTube? I dag der skal vi egentlig bare erstatte dem her med dem her. Og så skal vi have sat nogle nye kugler i dem her. Bones Red. Og det her det er Independent. Jeg tror det er Highs. Jeg er ikke sikker. Jo, det tror jeg. De hedder i hvert fald 149 Grand Taylor BTG Hollow Blue Red. Så ja, lad os bare komme i gang. Og mens vi sidder og skiller det meste ad her, så vil jeg sige mange tusind tak for over 1000 den her bare visninger på min kanal. Altså det er helt sindssygt, synes jeg. Ja. Ja, forresten godt nytår og god jul og det der. Selvom det har været det, men stadigvæk. Når jeg kigger ned sådan et par gange, det er fordi jeg har min iPad sådan lige der. Så skal jeg bare lige tjekke, hvordan det ser ud. Jeg skifter min trucks ud, det er fordi der er et eller andet galt med dem, så en af skruerne kan ikke rigtig komme ordentligt på. Nå, men jeg tænker, at jeg tager kugleren ud først. Jo, så gør det. Der var en. Der var to. Og forresten, det her det bliver filmet med mit nye GoPro kamera. Og så den sidste. Så. Helt sammen. Så for satan det gjorde det her noget. Nå. Jeg tror jeg har sagt omkring det. Så nu skal vi bare åbne dem her. Der. Gør vi sådan her. Og se hvor dejligt nye de ser ud. Det er da helt vildt. Kæft hvor det er lækkert. Hvis kameravinklen har ændret sig lidt, så er det fordi at mit kamera gik død. Men ja. Jeg stiller mig lige op for den her. Så er de sat i alle sammen. Så det sgu godt ud. Ja, og så skal de bare køres til. Så nu er det af med trucksene. Nå, forresten, så, så om ikke så længe, så får jeg måske sådan en stang, så der man kan holde den fucking langt ude.
Og så får jeg også sådan en, så du kan sætte det på hovedet. Så ja. Nå, jeg mangler lige den sidste. Det var den ene. Farvel. Kan I bedre se den nu? Ja, det kan jeg vel. Det tror jeg. Det håber jeg. Sådan. Sådan. Nu er det bare dem her, der skal på. Det her det er første gang i sådan et halvt år eller noget deromkring, at jeg skifter trucks. Men den næste setup video ting, et eller andet, det kommer nok til at være med GoPro, men bare i første person. Yep, det var den ene truck. Kæft, hvor ser det godt ud. Altså, jeg ved godt, hjul til noget, man sætter i til sidst, men nu sætter jeg det altså lige på sådan noget af det midterste. Hvis man kan sige det sådan. Shit. Jeg ved ikke lige, hvor god vinklen den er. Min iPad gider ikke lige reagere ordentligt. Så ja. Så ja, YouTube, her der er mit endelige skateboard. Jeg synes selv, det ser sådan meget fedt ud. Det der hjul, jeg ved ikke lige, hvad der skete med det, men jeg tror, det skal køres lidt til. Men ellers, det kører sgu fint nok. Jeg kan godt lide trucksene. Og ja,
slut herfra. Vi ses.